3, 2, 1, 5. Ned til aller sidst på sidste bygning og til venstre. Ja. Ja. Og vi skal ned til C, som er bygningen aller længst nede. Ja, skide godt. Ned til C, ned til C, ja. Og så til nummer venstre nu her, til venstre nu her, og det er nummer 2 bygning. Yes. Så til venstre her, til venstre her. Ja, ja. Og vi skal ned til C igen. Så hele vejen ned, hele vejen ned, ja. Ja, og vi skal til venstre her, til den første bygning, så til venstre her, ja. Ja, og vi skal ned til C igen. Ned til C, og så har vi F'eren. Så har vi F'eren. Ja, til venstre her. Og så til højre. Ja, og så F'eren, så tager vi C til igen. Til F'eren, ja, og så tager vi tilbage til C lige her, hvor vi er nu. Ja, så rundt om, ja, og vi tager tilbage til C. Tilbage til C, ja. Perfekt, ja. Og så skal vi have den første bygning. Så ind her til højre. Ind her til højre, ja. Og til højre her første gang. Til højre første gang, ja. Og tilbage til C. Ja, og ind til højre, ind til højre. Og så skal vi til højre på nummer 2 bygning. Yes. Ja. Så nummer 2 bygning her til højre. Ja. Ja. Og hele vejen ned. Og hele vejen ned til C. Hele vejen ned til C. Og så skal vi helt rundt om til B. Ja. Skide godt. Til højre her. Til højre her. Og hele vejen ned. Hele vejen ned og til højre. Og så skal vi ramme A, så vi skal udenom hælderne. Ja. Så ja. Ja. Skide godt. A. Og så skal vi forbi, og så skal vi til F. Ja. Indenom her. Ja. Og vi skal tilbage A. Vi skal tilbage A. Og vi er på vej i mål nu, så vi skal hele vejen ned til A. Yes. Og du kører til venstre her. Ja. Og til venstre her. Godt, godt. Hele vejen ned. Hele vejen ned til C. Hele vejen ned til C. Og så mangler vi C, når vi kommer her. Og så mangler vi kun F, så skal vi i mål. Så ind til højre her, ind til højre her, F. Ja, og så ind i mål. Det var sgu da samme som foregående. 10 sekunder hurtigere. Ja, det kan vi ikke klage over.